I IQ'en har vi også tænkt på mændene, så der er en serie kun til dem, som vi kalder for IQ'en mænd. Serien den består af en rensegelé, af en ansigtscreme, en olie til krop og til skæg, og så en sæbe, der kan bruges både til håret og til skægget og til kroppen. Derudover så er der en toilettaske, som er lavet efter de internationale flymål, som man må tage den direkte med ind i flyet, uden at den skal ned i bagagen. Den indeholder en full size af cremen, og så ellers luksus mini størrelser af de andre produkter. Det er vegansk, og det er dermatologisk testet, og så har det vores duft 02, som er citrus, viol og hvid peber, blandt andet, som er i den duft.